Den... Hyben! Du tænker at prøve noget totalt fedt! Fald ud over! Nej, jeg vil nu sige, at jeg stopper på oven og hoppe ud over! Åh, det, det vil jeg også prøve. Vippespring! Koldbøt, øj! Woohoo! Seriøst, den her video her. Ham kunne vi ikke se mere. Helt seriøst. Hvis vi har filmet lige så lang tid, vi har snakket, så har vi filmet en time. Ja, det har vi sådan set. Bare lige for at minde om det. Vi har snakket i en time og 22 minutter. Og de har allerede fået spat ved halvdelen af det. I skal bare lige vide en ting. I siger alt, hvad vi laver hele tiden. 24 timer i døgnet. Ellers er det også mig sove. Nej. Det er helst ikke et kønssyn. Den måde, jeg kan ligge på i søvn. Helt ærligt, okay. vi skal lave en video, når vi holder landpejl på skolen. Er du ikke enig med det, Christoffer? Så skal vi spille sammen. Så laver vi en lang video, hvor mange dumme ting, man kan gøre på en landparty. Helt seriøst. Ja, det gør vi. Hvad? Hvorfor? Jeg kan se kisten derhenne. Ja, det må du så kigge. Du må ikke kigge. Okay, helt seriøst, nu laver jeg en vej derhen. Jeg gider ikke det lort der. Jeg laver en vej derhen. Okay, Christoffer? Jeg begynder at hjælpe, så. Jeg har 64 kroner. Helt seriøst, må jeg ikke gøre det installere zombie fly mod? Nej. Hey, jeg gør det heroppe. Jeg snakker på Skype, mor. Nej, Emil, det er en dum idé at gøre deroppe. Jeg fik at vide, det er en dum idé at gøre det heroppe, så jeg synes selv, det er en rigtig fin idé. Alt hvad han gør. Nej, du skal jo huske, hvor vi ødelægger en sandblok, så falder de jo alle sammen. Okay. Du skal sætte noget under dem på en eller anden mystisk og mærkelig måde. Vand. Men vi har ikke noget. Hvis du sætter vand oven på sand, så falder det så ned. Emil, pas på med at gøre det der. Nej, det er under, som vi kunne... Den der sandblok derhen, det er en monsterspawner. Er det en creeper? Ja, det er det. Hvad skal jeg, Julia? Enderman! Det går du bare med, så. Jeg skal bare lige vide, hvis jeg dør. Så hils alle seerne og sige, jeg er bare et godt menneske. Ja. Det gider vi da ikke at sige, når du var et forfærdeligt menneske hele dit liv. Nej! Seriøst, hylden? Jeg brugte hånden. Og? Du skal bare slå den ud over kanten. Ja, nu har jeg skin på. Har du? Ja, med mig. Ja, med dig. Hurra, død. Ja! Du skal åbenbart dø så mange gange, at den ligesom fik det skin tilbage. Crap. Hvis man skal dø for at få det skin tilbage, så hopper jeg gerne 10 og 20 gange mere ud over kanten. Så ja, du skal... Hvad? Hvorfor lukker du ud? Vi ses lige. Jeg skal spise. Okay, observer vi stadig ikke videre? Ja, det gør vi. Ja. Daniel smutter lige et skråstreg i hylden og lidt smutter lige hurtigt. Ja, okay. Vi ses om lidt. Jeg skal ud og spise junk food på junk restaurant ved junk sted. Skal du ind og spise på din, i dit hus? Nej, vi ses. Ses en dag, okay? Ses. Hold op med at sige salat, okay? Nej, jeg sagde sås! Helt seriøst. Vi skal... jeg spørger Heine, om du ser den her video her bagefter, så mange dumme ting, vi lavede. Han skal helt seriøst se den her video. Det er den bedste til dato! Ja, det er det altså. Er det ikke også den eneste? Jo, nej, jeg har lavet YouTube... Jo, på den her kanal er det, jo. Og min gamle, det var Miki Jeff Week. Og Miki Jeff Week bare tog, for jeg kunne huske den. Men ja, det er derfor, den hed det. Det er fordi, jeg ikke husker min gamle kode. Jeg kan huske, jeg tror, det var omkring 10 år, da jeg lavede den første YouTube-bror. Og helt seriøst, den er altså ikke børnevenlig at se. Du er jo et barn, Emil. Jo, men Er det ikke fordi, vi er sådan lidt pornofistiske, eller hvad fanden vi kalder det? Nej, det var ikke... Nej, det er slet ikke det. Det er slet ikke det. Jeg er bange for den creeper, der... Hvad gør jeg? Du står og snakker med ham, og giver en kompliment, og så springer han, hvis vi er heldige, ikke luften i ansigtet på dig. Emil, den vil bare have et kram. Det er derfor, de er så ked af det, det er bare fordi, de vil have et kram. Vind lidt, kan jeg narre den til at hoppe ned under, så dø? Nej, mindre du kan snakke kvipsk. Det kan jeg sgu godt. Emil, du skal ikke huske der nedenunder. Ja, det ved jeg godt, jeg tænker mig at gøre sådan på den anden side, og så sådan her. Så gå op, og så går på den anden side, okay?
Jeg vil gerne være på kisten. Jeg synes lige så godt, du kan skynde dig, og så bygge den plan ned under nu. Hvorfor? Bare sådan for en sikkerheds skyld. Jamen, den går jo ikke helt under. Gør den ikke, gør den... Jo, den gør da. Det ved den da. Gør den ikke? Nej, prøv her. Jeg skal låne noget vand. Vi har ikke noget vand. Se. Og selvom vi har noget... Giv mig lige sten i mig, så skal jeg nok gøre. Ja, du er professionel. Nej, det er professionalitet, hedder det jo. Vil du have resten? Ja, tak. Hvis du røger ud, så er det din skyld. Det gør det så ikke. Hvis jeg røger ud, så er det seriens skyld, fordi de ikke passer ordentligt med kummer. Emil, bare så vi siger det helt ærligt. Ingen af serierne kan lide dig. Åh, ja. Det kan heller ikke lide ham, der en sådan blærer sig med alt muligt. Blærer sig med, at han ikke har nogen hjerne. Det blærer jeg mig ikke med. Det er en lidelse. Oh god. I seriøst, en video var bare hoppe ned i lava i en skyblock. Nej, lige præcis når du hopper ned, så skifter den. Se, helt seriøst, der er faktisk næsten 99% chance for, at det sker. Nej, det er det ikke. Måske 100. Hvad fanden har Ben min gang hernede over? Han er gang med det der, jeg lige ved at lave. Jo, jeg har fundet! Du har fundet bedrock-blokken. Skal vi ikke yeah. udlægge jord her? Det var ikke en god idé. Det var faktisk en rigtig dårlig idé. Hvorfor tror du, jeg ikke har fjernet den endnu? Det ved jeg ikke, fordi du er mærkelig. Du må godt gå ned, hvis du vil. Har du kobbelsen? Ja, godt. Du må ikke komme tæt op på. Ja. Ja, vi må ikke komme tæt op på, så kommer vi ind i vandet. Og lave vand. Hvordan kommer du så bare... op igen? Nå ja, der er noget herhen. Gør vi? Der er lige ild i en blok. Wow, der er godt nok stille lige pludselig. Se nu. Altså helt ærligt. Se nu noget. Det vil serien godt have. I'm a Barbie girl. La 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 la. Hold nu op i det lort. Du sagde se noget. Ja, jeg sagde ikke synge. Nå, okay. My ass is so big, I can bone to move. Jeg har så meget lyst til at slå dig. Men det kan jeg ikke. Jeg har en lidelse, jeg kan ikke slå ham. Fik du frø? Fik du frø af obsidian? Benjamin. Hvis nogen dør med den obsidian, så dræber jeg dem. Fik du frø af obsidian, Benjamin? Ah. Jeg redde det. Det var meget godt, at gå ud af mig. Hvad lå der i? Hvad lå der i den her kiste der? Nej, jeg bliver ikke. Se det nu, jeg bliver irriteret. Pistur slår dig i. Slår dig. Så vi jeg fandt ude på øen. Det mest værdifulde i verden. Jeg fandt en kist. Det er også bare helt ved mig, hva? På vejen tilbage, så så jeg lige sådan boom, så var der tre. Men hvad lå der ikke obsidien i kisten? Hvad er det der? Det er græs, der får jeg vand med nogle frø. Jamen, jeg sagde, at jeg løb obsidien i kisten. Og det skal du så bruge til at lave en nederportal, og det skal du så lige spørge mig om, hvad man gør sådan der. Men du er professionel, siger du selv. Vi skal nok finde en måde, Emil. Det ved jeg godt, hvordan man gør. Jamen altså, hvordan tænder vi så det? Det er det, der er spørgsmålet. Og jeg ved godt, hvad man gør. Det er lava ind i den, selvfølgelig. Ja, det er sådan noget med lava, sådan noget med træ nedenunder eller sådan noget, eller bare sten nedenunder. Det kan jeg godt huske. Jeg har bare ikke husket, hvordan hele måden sådan gjorde det. Hvad har du gjort herinde? 2 sekunder. Hvad har du gjort herinde? Sig mig, det er en mobsvåner. Nå, du faktisk lavet lidt børnesikker herinde. Ja. Må jeg godt hoppe ud over? Nej. Ja. Hvorfor? Jeg har ikke noget liv tilbage. Det er jo snød. Jamen... Whatever. Hvor man æderkop, så må du godt gå hen og lave selvmord mod den, men du må ikke hoppe ud af os selv. Åh ja. Åh ja. Hvorfor må jeg ikke det?
Helt ærligt. Det gør en svinder på Sparkles video. Der kopper de også ud af, men de er også idioter. 46 stykker jord, det troede jeg så ligesom ikke, I havde. Vi laver alt muligt fede baner i Minecraft. Gør I? Ja, det gør vi da nu. Nå ja. PS, det gør vi ikke. Du hørte ikke, hvad jeg sagde, vel? Næsten ikke, nej. Du har fældet mit træ! Aha. Jeg har ikke fældet det. Og nu har jeg lavet sådan en fin økse her til det. Fuck det, mand. Ups, jeg må ikke vande. Up. En æble! Så skal du lige huske, at man kigger lige med en biblød, inden du lægger det på. Det gider jeg sgu da ikke til. Ups! Nej, det var ikke et bandeord. Nej, sku er ikke et bandeord længere. Nej. Det var det faktisk, det var det ikke for sådan i morges, okay. Jeg fik endnu en sapling. Uheldig. Jeg husker planten ny igen. Jeg har plantet en ny. Jeg fik 3 saplings, og det... Ved hvad? Jeg har et stykke kobblestone ud her. Det røg over i vandet, og så løb ned til der, hvor det røber ned til Benjamin. Hvordan fanden kan det der så gøre? I don't know! Vi skal så sætte æreskabberensning på den her video. Hvad? Mindst 12 år! Hvad skal vi sætte på? Æresbrændstum. Kun til den her video, som er 12 år. Nej, fordi Daniel er ikke 12 år. Så siger vi 10. Nej, kom til Pæ, det dumme stykke kobbelstum. Du kan ikke grænne ned til Benjamin, bare fordi du kan lide ham på her. Jamen, kan ikke se den. Hun vil gerne se min video. For helvede, vi er så på noget sidstiske herinde, og det er fandme en dårlig idé. Må jeg lige tilføje en anelse. Det er kun dig, der er det. Ho. Hvad står du og siger til mig, dreng? Mangler cobblestone. Må jeg hakke? Hvor har du fået lidt sne fra? Jamie, hvad tror du, jeg har fået det fra? Julemanden. Dit hoved. Ja, julemanden. Okay, så. Jeg tror, det er rigtigt. Du skal ikke gå krig med nu, Christoffer. Jeg mener det. Jeg tror det. Jeg tror, det er rigtigt. Det er jo nok rigtigt, det han siger. Jeg tror, du har psykiske problemer. Det tror jeg også, du har. Ja, hvorfor tror jeg, jeg går i kårklasserne? Okay, det ved børn ikke noget om. Du skal bare lige vide. Så tror de bare, vi er fag og alt muligt. Bare fordi vi går deraf. Men det her er vi altså ikke. Er jeg? Er I vi ikke? Det troede jeg, der var grund til at leve, du, fordi vi var fag. Jeg spørger lige igen, kunne jeg muligvis lige få det enkelte stykke cobblestone? Jamen, jeg skal lige mine, jeg har ikke noget hakke. Hvad fanden holdt det kul? Jeg miner. You're my cobblestone. Okay, kom så fint, du. Jeg prøver. Det ser ikke godt ud. Emil, du skal ikke sagt tage mit kul, jeg skal så lige bruge det til noget. Jeg tog heller ikke kullet. Gør du ikke? Nej. Og det ligger der godt. Her, du vil have et stykke cobblestone. Så spis det.